begge Terminator, begge der tæller. Nu skal jeg vise noget, der er helt specielt. Unik. Og du kunne gøre sig det bedste. Jeg kan drikke 3 shaker og 3 sluger. Her, den første. Smør. Det er indhold. Og inden man tager slurken, så skal man huske lige med tænderne. Kom med, tøser. Vi skal se pladsen. Vi skal se den, ja. Ej, Tom. Så skal du huske igen det med tænderne. Der er tid på. Man må ikke stoppe filmen. Du skulle have filmet det, der er i skabet. Okay? Det er sådan noget som Mia. Så er det tredje, så skal vi lige huske det med tænderne. Strik. Du kan ikke. Han kan ikke tage det. Nej, det chiller han af. Nu er det ikke kigger på. Oj. Kom. Hvad skal vi? Ja. Du har 4. Ej. Du har 4, ja. Skabet. Så ned. Så. Nej, kan du mig. Skal vi stoppe der? Ja.